Vores lille udstilling her i hjørnet på de hvide podier her er faktisk de fem første stole, som Hans Jørgen Wehner han tegnede til Carl Hans og søn. Vi kalder de The Five Masterpieces, kvæg den historie. Alle fem stole er tegnet i året 1949 og blev præsenteret første gang i 1950 på Snedkernes efterårsstilling. To af stolene har siden været i uafbrudt produktion hos Carl Hans og søn. Så i dag er vi stolte af at kunne vise, at vi har samlet alle fem masterpieces, alle de fem første modeller, som Carl Hans og Wehner udviklede sammen i 1950. Vi har taget Benny med fra vores produktion. Benny er en af vores meget dygtige flættere, faktisk en af de mest erfarne, for at sige det som det er. Benny har været hos Carl Hans og søn i over 20 år. Der er nogen, der indimellem kan forfalde lidt til at tro, at det bare er en maskine, der laver det, men det er det bestemt ikke.